2-1 sejr her på MCH Arena. Fin start på sæsonen. Ja, sindssygt god start. Også at vi scorer i aller sidste minut næsten. Så det var... Jeg synes, det er okay for tjene, selvom vi er presset i mange perioder, eller store perioder i kampen. Men jeg synes selv, vi kræver en del chancer, og alt i alt en god præcision. Vi skal selvfølgelig blive lidt bedre på bolden, men ellers så en fin præcision. Og første scoring, det vil lige være en bog, kan skrive. Assist og målscore, Baskin Kadri, eller hvad? Ja, det var dejligt at score. Jeg tror ikke, jeg får assisten, men, men dejligt, at den går ind, og vi får en god start. Og ja, vi bliver presset lidt i bund, som jeg sagde lige før, i nogle perioder, men vi spiller totalt på udebane, og men jeg synes, vi forsvarer sindssygt godt og kommer godt ud af det. Hvad er det, der virker for os denne dag? Jeg synes, vi presser okay godt i perioder, har nogle gode omstillinger og forsvarer helt sindssygt godt. Jeg føler ikke, de har de store, store chancer. De har nogle chancer, men jeg føler ikke, de har de der helt, helt åbne. Ja, og så skal vi blive lidt bedre på bolden og holde bedre fast i den. Så det er de sådan store ord om det. Vores sidste scoring i overtiden. Hvor mange forskellige tanker når du har tænkt fra Jørgen Sparker, til du ser, at rammer hoftehøjde, til den ligger i kassen? Jeg tænker faktisk lidt, at jeg skal tilbage, og så ser jeg den gå ind efter et halvsløjt spark. Men det var klasse. Jørgen får et mål på kontoen, så det var sindssygt godt, og vi får tre på kontoen også, så det var sindssygt godt.